Og vi er klar til kamp nummer 54 herre elite i 75 kilo. I rødt hjørne fra Struer AB, Benjamin Thomasen. Og i blåt hjørne fra Grindsted AK, Anders Bosort Christensen. Første omgang. Skærm ham, Benjamin. Ikke gå efter ham. Skærm ham. Det er godt, Benjamin. Det er ved med at skærme ham af, Benjamin. Ikke gå efter ham. Skærm ham af i stedet for. Ja. Højre hånd med. Og så hånden op igen, Benjamin. Venstre med. Benjamin, du den der 1-2 med. Godt, Benjamin. Omgang. Det er fandme også lidt. Ja, rigtig. Find afstanden. Ja, kom. Ja, rigtig godt. Gode parader, Benjamin. På det dybe med, Benjamin, derinde også. Kom nu. Sådan, Benjamin. Sådan. Og nu lige den dyb, Benjamin, godt? Det er godt, Benjamin. Benjamin. Han lægger krop tilbage hver gang, Benjamin.
Benjamin. Lidt tættere på der. Sidestep, sidestep. Bliv ved med at følge efter ham. Sidestep. Der! Sådan. Sådan. Bliv med at skærme ham. Ja, rigtigt. Hold en dyb den. På højre med, du kommer ind, Benjamin. Sådan. Og så dyb med den bagefter, Benjamin. Dyb med den, Benjamin. Dyb med den anden. Høj dyb, Benjamin, når han går tilbage med hovedet. Kom nu, Benjamin. Det dybe i stedet for lige på. Der er rigtigt. Kom, høj dyb igen, kom. Kom, Benjamin. Sådan. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Slå fra efter hovedet. Høj dyb, Benjamin. Skærm ham af derinde, så han ikke kommer ud igen. Kom nu, Benjamin. Giv det sidste. Ja, dyb igen, kom. Godt, Benjamin. Sådan. Og så skal vi huske, at vi har de jyske elitemesterskaber lørdag og søndag den 23. og 24. februar herude i Energihallen i Aarhus. Tredje omgang. Sidestep. Det er godt, Benjamin. Ja, rigtig godt. Igen, Benjamin, kom nu. Det vil man ikke presse, så han ikke får luft. Høj dyb, Benjamin, kom. Kom nu, Benjamin. Kom så, Benjamin. Høj dyb, Benjamin. Det er dyb med igen. Varier. Få det dyb med, Benjamin. Frem på benene, når du slår. Kom nu. Kom nu, Benjamin. Kom nu. Hej. Og neutral hjørne. Benjamin, få det dybt med derinde. Frem på benet, når du slår.
Igen! Kom nu! Kom nu, Benjamin! Igen! Kom nu, Benjamin! Kom nu! Kom nu, Benjamin! Giv det sidste nu! Ja. Nej. Det er klart. Men altså, der er bil, det kan vi jo. Ja, Det vidste jeg ikke. Det var bare. Nu skal jeg ikke sidde her. Nu kan du i regler. Satan. flot boks, Benjamin. Pæn trøje. Ja, det var dagens kamp, eller mesterskabernes kamp nummer 54, herre elite i 75 kilo, finale. Og vinder med scoren 14-6 fra Struer AB, Benjamin Thomasen.